Victor Axelsen, du har lige slået Hans Christian Winninghus her ved DM. Hvordan er det at stå med pokalen igen, efter det jo er 6 år siden? Jamen, det føles rigtig dejligt. Jeg er enormt glad for at have genvundet DM-titlen. Så ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige andet end, det er selvfølgelig var en lidt kedelig måde at vinde på, men jeg er trods alt rigtig glad for mit spil i den her uge. Og som du siger, så har du været meget overbevisende her i løbet af ugen med 3 rigtig sikre sejre. Udefra set, der ligner det, at det er noget af det bedste spil, vi har set fra dig længe. Hvordan vurderer du det selv? Jamen, jeg synes, jeg er godt på vej. Jeg synes stadigvæk, jeg har en del ting, jeg gerne vil blive bedre til, men jeg føler, jeg bliver bedre og bedre.